Her i Absurdistan bor der en komiker og en journalist. De lægger velfærdssamfundets mærkværdigheder, uretfærdigheder og skæve begivenheder under lup. Og med satiriske virkemidler sætter de fokus på samfundets små og store absurditeter. God aften og velkommen til Absurdistan. Jeg hedder Jesper, og det her, det er Christoffer. Og det her, det er vores studie og vores daglige arbejdsplads. Det her, vi finder på alle vores stunts. Og i dag, der gælder det blandt andet en test af Danmarks største kaffebar. Og så er vi sat os for at undersøge mediernes ukritiske brug af pressemeddelelser. Men først, så kommer der lige en rigtig fed breaker. Og lad os starte med Danmarks største kaffebar, bedre kendt som Jyske Bank. Vi tager dig lige med på rejsen. Forleden, der er Christoffer og jeg ude at gå en tur. Vi kommer forbi Jyske Bank, forventer at se et skilt, hvor der står Jyske Bank. I stedet for, så ser vi det her skilt. Kaffebar. Ja, vi er faktisk også en bank. Det er en interessant prioritet. Vi kan vel hurtigt blive enige om, at bankerne ikke er de mest populære virksomheder i øjeblikket. Så burde Jyske Bank måske i virkeligheden ikke begynde at koncentrere sig lidt om at være en bank, i stedet for at begynde at udleve en eller anden bizarre cafédrøm? Jeg kan heller ikke lade være med at tænke, er Jyske Bank klar over, hvad det indebærer at være en café? Så skal du altså have cookies og minimælk, barnesæder og backgammon, dobbeltshot, trippelshot, kvadruppelshot. Det vi prøver at sige, det er, at Christoffer og jeg, vi har været ude at teste, hvor god en kaffebar er Jyske Bank rent faktisk. Prøv at se med her. Kan du høre mig? Kan du høre mig, Christoffer? Ja, det kan jeg godt høre. Godt. Så kører vi. Jeg vil gerne hæve 500 kroner. Jeg synes, det er helt vildt fedt, det der med, at I er en kaffebar, men faktisk også en bank. Ja. Hvor kan man egentlig få en kop kaffe henne? Ja. Ah, hvor smart. Jeg kunne altså godt have tænkt mig en muffin og et flexlån, men nej. Okay, Christoffer, der er ikke nogen ansat herinde. Jeg ved ikke, hvad vi kan gøre ved det. Send baristaen ind! Hej. Jeg kunne godt tænke mig at søge et job som barista. Jeg har arbejdet på Starbucks i de sidste 10 år. Så jeres kaffebar, det er simpelthen bare den derovre. Gud, jeg troede, det var en kaffe. Ej, hvor pinligt. Undskyld. Ej, pinligt. Okay, jamen, god dag. Christoffer Boldesæk, der er ikke noget klientel herinde overhovedet. Kan du ikke finde nogen at sende herind? Vi skal have mødergruppen ind. Det er som om, at low-fat-mælk ikke rigtig er godt nok. Send sojamælk-sælgeren ind. Jeg kommer fra Naturlig, og vi producerer sojamælk. Så er det ikke mig, der skal have. Det er ikke dig. Nej. Så er det Annie, der sidder helt nede bag os dernede, du skal tale med. Okay, der er tre forskellige varianter her. Der er en med vanilje, en sukkerfri og så en kakaodrik. Den her kan jeg klart bedst lide. Den her overdrikke. Det kan jeg jo ikke putte i sig kaffe. Nej, hvis du skal lave en chokolade, kan du sagtens bruge den der i. Christoffer, kan du ikke lige finde ud af, om de har wifi? Vi skal have nogle MacBook-brugere ind. Jeg skulle bare høre, om jeg ikke kunne få lov at låne jeres password til jeres wifi herinde. Er det ikke fedt? Jamen, herovre i kaffebaren, der har jeg hørt, at der var wifi til... Har I ikke det? På barasset der? Nå, jeg havde hørt, at det var et afsvar her. Nå, okay. Nå. Det havde de ikke, så jeg bruger bare telefonen i stedet for. Christoffer, jeg så lige, at toilettet det er bare en trap ned i et hul. Kan vi ikke lige sende en ind, der kan tjekke de der toiletforhold? Undskyld. Herren her har et spørgsmål, om der er et toilet herinde. Der ved jeg i hvert fald, at I har. Ja, det er lige over. Ja. Christoffer, jeg har fundet en ting mere, de mangler. Der er ikke nogen af de der gratis postkort, der hænger på væggen overalt. Jeg skal aflevere sådan et her. Hvad? Ja. Det skal være god nok. Det skal vi ikke. Vi skal ikke være med der, og vi skal ikke i det stående. Så må jeg tage det med mig igen. Ja, det er du nødt til, desværre. Nå. God weekend. Ja, tak i lige måde. Så må jeg videre til næste kaffebar. Ja, det er i orden. Det er jo ikke kaffebar, det her. Okay. Og skal en bank. Hvor? Christoffer, der er heller ikke nogen turister. Nu skal vi have hollænderen ind.
I would like to hear just a cup of latte and, you know, hashish. Well, there's a bank you're inside, but you can take the coffee over there if you like to. And it's for free? Yes, it's for free. Oh, wonderful country. Nice. In med backgammon, in med backgammon. Det er seriøst den bedste kaffebar, jeg nogensinde har set. Ja. Ja. Jeg synes, det var sjovt, fordi der ude på vinduet... Stor kaffebar, vi er en kaffebar. Det er. Ja. Kan vi så blive enige om, at I en bank, I ikke en kaffebar? Det kan vi godt blive enige om. Okay. Men I må gerne tage kaffe. Vi må være ærlige at sige, det var noget mere positiv reaktion, vi har regnet med. Men nu synes jeg bare, det står klart, at det er kun cheferne i Jyske Bank, der gerne vil være en café. De ansatte, de insisterer nærmest på at få lov til at være en bank. Og det chokerende ved det her, det er jo faktisk, at det har været en succes. Kunderne har strømmet til Jyske Bank, efter de begyndte at kalde sig kaffebar. Folk vil åbenbart gerne snakke penge i en kaffebar. Det fik også til at tænke, hvor sætter danskerne egentlig grænsen? Hvor vil de ikke forstyrres om deres private økonomi? Undskyld. Ja, undskyld. Hej, nej, det er okay. Jeg kommer fra din bank. Goddag. Jeg kommer fra din bank. Min bank? Ja, din bank hedder den. Okay, okay. Din bank. Din bank. Goddag, jeg kommer fra din bank. Jeg er så heldig, at jeg i dag kan tilbyde jer et fast forrentet kviklån over sms. Ja, det ved jeg nemlig godt. Det, jeg kan tilbyde dig nemlig, det er et lån, hvor du får så mange penge, at du faktisk kan kvitte dit arbejde, inden du er færdig i dag. Jeg er så heldig, at jeg faktisk i dag kan tilbyde dig et fastforrentet lån til 12% hen over 30 år. Fastforrentet flekslån, variabel 30 år på sms. Kan jeg hjælpe dig med noget? Jeg kunne ikke undgå at lægge mærke til, at du kigger på hakket oksekød lige nu. Ja, det er sådan, jeg er så heldig i dag, at jeg kan give dig et tilbud på et lån hen over 30 år. Fastforrentet variabel til 12%. Der kan give jer nok penge til at kvitte hasmarkedet en gang for alle. Og så kom ind på Coke-markedet. Er det noget, I kunne være interesseret i? Jeg har masser af penge. Du har masser af penge? Og heller ikke, hvis jeg kunne tilbyde dig så mange penge, du kunne feste på Simons hver weekend? Nej, det tror jeg heller ikke op i. Du kunne spise lækker mørbrad i aften. Var det noget, du kunne være interesseret i? Det betyder, at du kan sige dit fastfood job op i aften, og så få et job på en ordentlig restaurant, der serverer rigtig mad. Er det noget, du kunne være interesseret i? Okay. Men, nej, jeg tror ikke, jeg er interesseret. Nej, kunne du tænke dig at gå med mig ned til vægten og tale lidt mere om, hvordan din bank er? Nej. Okay. Nej, hvis du ikke kan noget, så skriv. Så ønsker jeg fortsat god dag. Kan jeg hjælpe dig med noget mad? Nå, ellers sagt nej. Jeg var ikke interesseret i mad. Jeg ville bare have snakket bank. Kan jeg få dig til at køre fra? Okay, så danskerne de trækker helt klart grænsen ved kaffebaren, som det mest afslappede sted, de gider tale bank. Og det frister også til at spørge, er kaffebaren Jyske Banks eneste succes? Nej. En gang imellem så udkommer Jyske Bank med det her journalistiske mesterværk i form af deres ungdomsblad. Og på bagsiden af det blad, der har de valgt at bruge selveste Paradise Amalie til at fortælle lidt om, hvordan hun bruger sine penge. Og hun bruger pengene hurtigt. Hun bruger dem på luksushoteller og modetøj, og så er det jo dejligt, at man lige kan få et lån i Jyske Bank. Jeg ved ikke, hvad jeg er, men jeg har det sådan, hvis jeg skal lære, hvordan jeg dyrker sex, så vil jeg gerne tænde for Amalie på TV3. Men hvis jeg skal lære noget om finanser, jamen, der er jeg konservativ. Jeg forlanger seriøse folk. Ulven Peter, Amalias mor, kom nu. Hvorfor vælger Jyske Bank at brande sig selv med Paradise Amalie? Til at svare på det har vi inviteret Jyske Banks marketingchef Frank Petersen i studiet. Frank Petersen, marketingchef i Jyske Kaffebar. Velkommen til. Tak for det. Når du går til fester, siger du så, at du arbejder i en kaffebar, eller at du arbejder i en bank? Jeg siger godt nok, at jeg arbejder i en bank. Det gør jeg. Okay, ja. Det tror jeg, mange af os kender. Ja. Det der med, at man smører lidt tyk på, når man går til fest. Det gør man, ja. Ja. Danske Banks slogan er, gør det, du er bedst til. Er det derfor, I Jyske Bank har valgt at forbedre kaffebaren? Ja, jeg vil ikke afvise, at vi er påvirket af det der slogan. Hvordan har det påvirket jer? Jamen, det har påvirket os til at lave en rigtig god kaffe. Ja. Ja. Har det påvirket jer til at lave nogle bedre lån? Det har det også, ja. Men I har valgt rigtig gode lån. I har valgt at holde fokus på kaffen? Ja, vi holder fokus på den kaffe der. I Jyske Bank, der har I også et ungdomsblad, der hedder 12-17. Jeg har det her blad, som er lidt under en måned gammel.
der har I valgt at have Amalie på bagsiden. Amalie? Hvad mener du, unge mennesker kan lære Amalie i dag? Den har jeg engang fået læst. Amalie, hun siger, som der står her, jeg bruger pengene hurtigt. Ja. Hun siger, jeg bruger pengene på luksushoteller, og jeg bruger pengene på modetøj. Ja. Og så er det jo rart, at man kan få et lån i Jyske Bank. Ja, men det er da rigtigt. Er du stolt af, som marketingchef for Jyske Bank, at have Amalie på bagsiden af bladet? Det er jeg meget stolt af. Hun er en flot pige, og hun er meget kendt for tv. Så. Ja, ja. Amalie, hun er tidligere blevet dømt for at lyve i retten. Så har hun dyrket sex på tv, og så har hun været op og slås i natmiljøet. Er det et signal, I gerne vil sende til unge danskere? Ja, måske ikke lige, men jeg var ikke lige klar over det der ting der. Er det noget, du følger med i? Læs du se og høre, eller hvad? Det gør jeg i hvert fald. Okay, det gør jeg ikke. Og så undersøger jeg også folk, inden jeg smider dem på et blad. Gør du det? Ja. Og det har vi ikke tid til. Vi er enormt travlt. Okay, så I undersøger ikke folk, der er i bladet? Nej, det gør vi ikke. Jeg kan se, for inde i bladet, der er Babe fra Rømø også i. Hvem er det? Babe, hun er fra Kongerne af Rømø. Okay. Hun er inde i bladet, hvor hun siger, hun kan godt lide at dyrke sex med mange mænd. Okay. Interessant. Er det et signal, der er stærkt at sende til unge mennesker? Det må de jo selv vurdere. Ja. Min lillebror var sammen med Amalie og fik gonoré. Hvad vil du gerne sige til ham? Beskyt dig, siger jeg til alle unge mennesker. Burde I ikke også have sagt det til danskerne inden finanskrisen? Jo, det burde vi have sagt. Er det her en officiel undskyldning fra Jyske Bank? Vi har fået den fra Danske Bank. Får vi den nu fra Jyske Bank? Det er ikke en undskyldning, det er en beklagelse. En beklagelse? Ja. Okay. Vil du sige, at en beklagelse er et synonym for en undskyldning? Nej, det vil jeg ikke sige. En beklagelse er en beklagelse. En beklagelse er en beklagelse? Ja, er en beklagelse. Okay. Jeg vil gerne beklage din beklagelse. Okay, du vil beklage min beklagelse. Ja, med en undskyldning. Jeg beklager, du beklager min beklagelse. Undskyld. Ja. Tusind tak til Frank Pedersen. Tusind tak, fordi du kom ind og snakke med os. Det er i orden. Og kom godt hjem. Ja, hvis jeg var Jyske Bank, så ville jeg nok bruge færre penge på kaffebrygning og flere penge på medietræning. I 1998, der producerede du Idioterne, som handler om en flok voksne mennesker, der opfører sig fuldstændig retarderet. Hvornår har du tænkt dig at hoppe ud af karakter? Undskyld, Sofie Lassen-Kalke. Hvad forventer du dig af jagten? Nå, okay. Nå, så lige meget. Men hun kommer om lidt. Okay. Thomas Bo Larsen, du røg ud af faktisk første runde af Vild med Dans. Håber du, at jagten her, det kan genrejse din karriere? Ja, det håber jeg da virkelig. Undskyld, hej. Må jeg stille dig et spørgsmål? Ja. Glæder du dig til at komme ind og blive fotograferet? Må jeg stille et hurtigt spørgsmål? Hvor vigtigt er det at klæde sig pænt, når man skal på den røde løber? Jeg synes ikke, det er specielt vigtigt, men altså, jeg har taget noget pænt tøj på. Mads Brygger, kan du løfte sløret for dit næste stunt? Ja. Hej Pia, må jeg stille dig et par spørgsmål? Jeg har set i dag, at du er blevet udelukket fra Facebook. Hvordan er det at blive udelukket fra et større fællesskab? Det er jo fuldstændig uacceptabelt, og Facebook må til at tage sig lidt sammen. Altså. Hvem har du taget med som din ledsager i dag? Jeg har min gode ven Dennis Knudsen, som jeg har kendt igennem 25 år, tror jeg. Ja, du har været 25 år. Okay, er I... Dennis Knudsen er make-up-artist og har været det i mange år. Nej, man kan selvfølgelig ikke være sammen med en make-up-artist. Ellen Tran Nørby, jeg har læst på din Wikipedia-side, at du har skrevet manuskriptet til Jagten. Det må være en stor dag for dig, det her. Ja, det er fantastisk, hva'? Nej. Jamen, der kan åbenbart stå meget derinde. Jeg kan også forstå, at jeg er medlem af de store brysters klub, og hvad folk ellers har lagt op af morsomheder, men jeg håber, der egentlig... Arh, de store brysters klub, det bliver du altså ikke anklaget for. Christian Stadel, som succesfuld erhvervsmand, der blandt andet har stiftet Skype. Hvordan er det så at være for dig her i dag? Ikke Skype, men tæt på. Jeg har forskellige virksomheder, blandt andet Hummel, som måske kender os. Nå, okay. Så lad mig stille spørgsmålet igen. Christian Stadel, som erhvervsmand, hvordan er det så at være her i dag? Ja, nu kender jeg ikke til hele storyline, men jeg kan forstå, at det er en uskyldig mand, der bliver anklaget. Hvordan håndterer man det? Hvad gør man, hvis man bliver uskyldig anklaget? Den ender med, at han bliver renset. Og tak, så går vi sgu igen. Din gennembrudsfilm Festen handlede om incest. Nu laver du en film om pædofili. Hvor henter du din inspiration? Jeg henter min inspiration fra, i det her tilfælde, fra en sag. Fra forskellige sager. Lad mig gætte, en just sag.
Her i Absurdistan, der har vi længe været forundret over de danske medier. Og især deres manglende kildekritik. Det gælder pressemeddelelserne. Det lader til, at de bare bliver copy-pastet, og så bliver de offentliggjort i de danske medier. Men det er selvfølgelig nemt for os at sige. Så vi besluttede os for sådan, ligesom at teste af, hvor nemt det egentlig er at få en løgnehistorie til at løbe løbsk i de danske medier. Det er jo faktisk ikke så nemt, som vi regner med. Den første historie, Christoffer og jeg plantede, den endte kun i lokalpressen. Den handlede om, at det er folkeskolelærer, der hader deres job mest af alle brancher. Og som sædvanligt, lokalpressen den er ikke god nok til os. Derfor så lagde vi hovedet i blod. Og så kom vi op med danske mediers yndlingsord nummer et. Hvad med noget med muslimer? Et eller andet? Ja. Noget med noget muslimer? Islamdating.dk. det er meget sjovt. Dating kun for muslimer. Og medierne vil gå amok over det. Det er meget godt at starte med sådan en personlig historie. Han selv har været i arrangeret ægteskab. Prøv at høre, hvad jeg har skrevet. Jeg blev selv gift, da jeg var 18 år gammel i et såkaldt arrangeret ægteskab, som mine forældre besluttede for mig. Og det har ikke altid været let, fortæller Iqbal Mohammed, som næste år kan fejre kov og bryllup med fruen. Hvorfor Iqbal Mohammed? Det, jeg synes bare, at det er noget, man ville hedde som... Hvis man havde en datingside for muslimer? Ja. Forestil dig, vi starter med at sende ud til Ritzau og Berlingskes Nyhedsbyrå, fordi hvis de tager den, så bliver den jo bare sprøjtet ud til alle medier. Okay. Men hvis de ringer på den? Ja, så tager vi den. Altså, så ringer de på det der taletidskort, vi har. Men så skal vi til at spille indvandrere, så begynder fandme at blive tygt. Ud af min kiosk. Vi snakker med en journalist fra Politikken, der ringer. Ja. Og så tager du den og siger, goddag, jeg hedder ikke bare... Prøv, som journalist, der sidder du ikke og forventer, at der sidder en 26-årig hvid dreng og leger indvandrer. Det er meget vigtigt, at deres hår er dækket til. Det behøver ikke være den klassiske muslimske beklædning, niqab eller burka, men håret skal som minimum være dækket til. Ifølge islam, forskellige regler for kvinde og mand. Og derfor så er det muligt for en gift mand at have profil hos os. Det er det ikke for gift kvinde. Hun må ikke være på vores side. At det her, det vil sådan leve op til de fordomme, som Dansk Folkeparti for eksempel er med til at opretholde. Jeg tror, at dette vil være en side, som Dansk Folkeparti for eksempel vil kunne lide, fordi Dansk Folkeparti, de selv siger, at de ikke ønsker, at muslimske mænd fælder sammen med danske kvinder. Du skal have mange tak for tiden, og have en rigtig god dag. Ja, i lige måde, I skriver om det her? Det tror jeg. Det kan godt være, at det ikke bliver det tror jeg, det gør jeg. Okay, jamen tak for det. Det var så lidt. Ha' en god dag, du. I lige måde. Hej. Hej. Ja, så skulle man jo tro, den døde der. Men nej. Den BT-journalist, der lavede interviewet med Christoffer, hun skrev aldrig artiklen. Men selve pressemeddelelsen, den endte alligevel i BT. Og en del andre steder. Vi sendte pressemeddelelsen ud i går om islamdating. Nu den spredte sig rimelig meget. Berlingskes Nyhedsbyrå har taget den op. Og det betyder, at den er røget ud til stort set hele landet. Hvis vi kan lige prøve at tage en gennemgang her, bare sådan en kort en. BT var hurtigt på den. Ny datingside fokuserende på troende muslimer i Danmark. En fin artikel her. Så er der Berlingske selvfølgelig. Jyske Vestkysten. Og sidst, men bestemt ikke mindst, Bornholmstidene. Ligger den også, og er faktisk en af de mest læste artikler. Det sjove ved det er, at de har fuldstændig copy-pastet pressemeddelelsen. Så der er kommet simpelthen de mest smukke citater med. Og jeg vil gerne lige læse lidt op her. Etniske danskere er velkomne til at oprette profiler, hvis de er konverteret til islam. Men for at undgå falske profiler, skal man som etnisk dansker bestå en hurtig islamtest for at blive medlem. Og så kommer Iqbal Mohammed med nogle guldkorn her. Det nytter ikke noget, at der kommer kristne ateister, eller måske endda jøder ind på vores side. Det vil ødelægge enhver form for seriøsitet og dermed underminere de rigtige medlemmers lyst til at bruge siden, siger Iqbal Mohammed. Det er jo meget interessant.
at de bare tager sådan en pressemeddelelse fuldstændig at copy-paste og så bare sender ud, uden at skrive, at det kommer fra en pressemeddelelse eller noget som helst andet. Altså, hvis man læser den der artikel som udeforstående, så ligner det jo, at journalisten har interviewet ham her, Iqbal Mohammed. Det står der jo. Ja, det gik jo meget godt. Men vi bliver også nødt til at indrømme, at en nyhed om islam, det er et billigt knep. Så vi prøvede at se, om vi kunne tage den lidt længere, gøre det hele lidt dummere. Og så var det, vi fandt på at sende en pressemeddelelse ud om en ny natklub, der åbnede, hvor kun smukke mennesker kunne komme ind. Og så gik det stærkt. Så kan det jo ikke blive bedre. Når en nyhed den først når helt ind til fætterlejen, så er den fandme stor. Hvis der er noget, der er stort nok til fætterlejen, så er det altså også stort nok til tv. Med andre ord, Løje ringede. Og de ville gerne have Morten Olsen, natklubsejeren, ind til et live tv-interview. Jeg sagde selvfølgelig ja. Nu er jeg på vej hjem for at hente tøj. Jeg skal se rigtig klopperagtig ud til Løje-interviewet. Oh, Jesus Christ, mand. Man er alligevel lidt nervøs for, at de opdager det, ikke? Når man kommer derhen. Jo. Og at de ikke... Og de ikke lukker dig ind, simpelthen, ikke? Ja, så er det hele bare ødelagt. Hallo? Nå, jeg skal jo have et eller andet på, der er sådan tilpas douchebag-agtigt, ikke? Jeg tænker blæser. Så kører jeg undertrøje, hvid undertrøje under blæser. Er det ikke rimelig nederen? Ellers ser jeg simpelthen for tåbelig ud. Jeg bliver også nødt til at have nogle andre sko på. Det vigtigste for mig, det er at gå i byen. Er det ikke sådan noget? Jo, det er sådan noget. Men jeg tror, at du skal... For det klogeste er, at du ikke prøver at tale med dialekt. Ja, okay. Og bare snakke, som du snakker nu, men har de der dumme holdninger. Okay. Hvad med et tørklæde eller sådan noget? Ja, tørklæde. Har du det? Hvad med snit her? Ja, det er fedt. Er det ikke sådan meget... Jo. Den lille Remy. Er det rigtigt? Ja. Jeg har set Remy have præcis det der outfit på. Det her, det er Remy. Skal vi ikke komme afsted? Jo. Rems, på vej på sendes. Lige nu er det lidt en kamp mod uret, ikke? Om 45 minutter sidder jeg inde i studiet live på. Hvis vi kan holde løgnen kørende så længe. Altså, så er vi der. Så er det nu. Så det er lige derovre. Morten Olsen, velkommen. Du er ejer af den nye natklub iCandy. Ja. Vi vil rigtig, rigtig gerne have vist jer resten af interviewet. Men det kan vi ikke, fordi Løje har travlt med at sagsøge os. Heldigvis så må vi vise interviewet i citatform. Så længe citaterne giver mening. Derfor så vil jeg gerne spørge Christoffer. Når du sidder i sådan en situation i det interview, hvad siger du så? Jamen, der vil jeg egentlig gerne prøve bare lige at vise dig et citat mere, for det sådan skal give rigtig mening. Okay. Er I ikke bange for at skræmme potentielle gæster væk ved at lave en klub på den her facon? Det havde været en rigtig dårlig forretningsidé, havde vi åbnet den her natklub i Esbjerg. Men i København, der er folk generelt rigtig, rigtig pæne, og København er i forvejen vant til at have lidt diskriminerende natklubber. For eksempel så er vi en af de få natklubber i København, som lukker indvandrere ind. Bare de er pæne nok. Okay, vildt nok. Stiller hun så flere spørgsmål? Jamen, jeg er bange for, at jeg simpelthen ikke kan gengive det ordentligt selv. Så derfor så tror jeg, det er meget godt, at vi lige ser et klip mere. Ja. Christoffer, jeg blev simpelthen nødt til at spørge, også lige på seriernes vegne. Hvordan var stemningen bagefter? Den var mildest talt dårlig. Det er nok de længste 100 meter, jeg nogensinde har haft ud af et tv-studie. Der gik altså en vært og kiggede på mig med brændende øjne. Det var rigtig ubehageligt. Det er også bare et blik, ingen mennesker har fortjent. Det er folks værste mareridt, det der blik. Hvad fanden bilder du dig ind? Ved du ikke? Det her, det er Løje.
Vi troede egentlig, at iCandy-historien den var slut her. Men det var den ikke. Det var kun begyndelsen. Under sloganet Smukke mennesker leger bedst kørte historien om den nye natklub iCandy i går i medierne. Natklub-ejeren bag den blå tophue, Morten Olsen, var i virkeligheden journalist Christoffer Eriksen. Altså, jeg synes faktisk, at noget her er sjovt, ikke? Fordi det viser jo også noget om, at der faktisk er nogle mennesker, der har noget humor, og er i stand til at trænge igennem hele det der panser, som vi forsøger at bygge op foran nyhedsstrømmen. Et wake-up call til medierne om, at vi er altså nødt til at tjekke... Vi ikke bare skal tage en pressemeddelelse og trykke den ukritisk. Vi er nødt til at tjekke det, der kommer frem, i stedet for hele tiden at satse på at være først og hurtigst at have det hele. Satans os! Vi var ellers ret sikre på, at det vi lavede, det var helt i orden. Men når chefredaktøren for Ekstra Bladet pludselig begynder at bakke en op, så kan man ikke undgå at blive lidt betænkelig. Og vi var ikke de eneste, der var betænkelige. Tænker jeg også, fordi så udtaler manden bagefter og siger, nej, vi havde ikke rigtig nogen idé med det. Vi synes bare, det var for sjovt. Så tænker jeg, så er det jo ikke sjovt. Der skal være en idé med det. Okay, journalister er ukritiske. Ja, og hvad så? Åh, gudskelov. Journalister laver ikke deres research, og hvad så? Det er vigtigt. Fordi så længe Mikkel Bea, Danmarks største flødebolle, og sådan en kvinde, der er stolt af at have en blog, så længe de er uenige med os, så ved vi, at vi har ret. Og hvis man stadig skulle være i tvivl, så kan man jo lige prøve at se det her klip fra Presselogen. Det er selvfølgelig noget, jeg vil stærkt beklage. Det er en alvorlig fejl, vi har lavet, og vi har nu indskærpet, at når vi får pressemeddelelser fra kilder, som vi ikke kender, og som eksempelvis ikke er myndigheder, så skal vi selvfølgelig lave grundige faktatjek, før vi vurderer, om der overhovedet er en historie. Det fremgår den her pressemeddelelse, at natklubben ligger på fregatten Victoria i Københavns Havn. Altså, det undrer mig, at der ikke er en eneste alarmklokke, der ringer og siger, gav vide, hvor den fregat, jeg mener, det er jo ikke en lille fiskekutter, vi taler om, så vel? Men der er jo ingen bortforklaringer på, at vi kan hoppe på den. Vil det kunne ske igen? Jamen, sådan noget sker hele tiden. Altså, vi må blive bedre til at tjekke ting. Det er sådan set det eneste af. Der sidder også nogen derude, som vil påvirke os i alle mulige sammenhæng. Ja, så kan det ikke siges bedre. Hvis det havde været 1982, så havde vi high-fivet lige nu. Hvis du ikke ved, hvad du skal lave resten af aftenen, så kan du gå ind på Absurdistans Facebook-side og finde vores gør-det-selv-guide til falske pressemeddelelser. Tusind tak for i aften. Det er meget godt. Det var meget godt. Ja. Okay.